det her. Nå, jeg vil synge en lille sang for jer, imens jeg går. La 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 la. Kan du høre synge? Hvad? Kommer du ind og synger her hos mig? Ja. Yeah. Sådan da. Nå. Okay. Det troede jeg bare ikke, du ville. Jo, det gør jeg da. Ja. La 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 la. Kan du ønske? La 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 la. Kan du ønske? Du synger da meget godt. Tak. Og i lige måde. Det behøver du ikke at sige. Lad mig synge. Oops. Lad mig synge sammen. Rolig nu. Okay. La la la. La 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 la. La la la. Kan du høre det? Wow. Bare for sig. Fu. La la la. La la. Kan du høre det? Wow. Kan du høre det? Jeg fører hende hjem i seng. Kom nu. Der er alt for meget krøl. Ja. Det må du nok sige. Der er jo fest i aften. Og ja. Jeg har en at gå med. Der er ikke fest i aften, er der? Nej. Ikke i aften, men næste uge. Så jeg tænkte på, om du har fødselsdag. Ja. Okay, vi ses. Hej. Det var typisk. Hej. Tænk, du er så vild, mand. Prøv lige. Pia. Hvor du lækker. Prøv lige at vise os nogle af dine stunts. Stunts? Ja, det du plejer at gøre. Ja. Fint, men så skal I også passe på. Han gør det! Okay, vi passer på. Okay, så gør det efter, piger.
Nej, det skal jeg. Jeg skal have en tur. Okay, okay. Wow! Da-da! Han greb mig! Ej, hvor er du lækker. Ja, du er bare så lækker. Ej, jamen altså, Balto. Er det ikke det, du hedder? Jo. Nærmest alle i byen kender mit navn. Balto, Balto, Balto! Vil I godt være søde og lade mig være? Okay, okay. Vi ses. Piger. Drenge. Drenge. Lad være med at slås om. Jeg ved godt, jeg er den eneste hundepige. Altså, jeg er ikke hundepige med det. Pigeløbe. Men derfor alligevel, der skal ikke slås om mig. Hør I efter? Ja, smukke dame. Slip mig! Fint, fint, fint. Tak. Og desuden må I heller ikke slåsse. Det er mod loven. Woo! Hun var bare lækker. Ja, hun er. Den rift gør ondt. Se nu. Få en rift. Det nytter ikke. Men tak. Hvorfor slækker du på ham? Vi står som en mand. Og lad være med at slås. Desuden begyndte du at slåsse. Du så det godt. Ses. Og lad være. Hold øje med jer. Drenge. Eller mere. Men. Fint. Så gør vi ikke. Jeg er så træt af det. Altid. Det er dig, der skal have alle de lækre løver. Løvedamer. Og det er altid dig. Nå, jeg tænker mig at gå hjem. Hej hej. Fint, okay. Ej, så ser man lige det mål der i fodbold går. Det er bare helt vildt, mand. Og Messi, han skruer lige, mand. Ej, det var sindssygt. Ja, det var det, mand. Ja, Ronaldo. Han skruede også. Er de overhovedet på samme hold? Det ved jeg ikke. Det var en god vits. Jeg er lama. Jeg er lama. Jeg er lama. Chica. Hjælp mig. Jeg kommer. Jeg er til undsætning. Au. Yeah.
kommer nu. I 2 tumper. Det var hende, der styrte ned først. Ah! Du kan alligevel heller ikke flyve, når du slår dig. Det er alt for tungt. Skal man også bare gøre alting selv? Fint. Så kommer jeg hen ad dig. Du kan blive liggende. Hvorfor? Kommer du ikke og henter mig? Hallo? Du kan blive liggende der. Hvorfor det? Og fordi du er... Ja. Skal jeg give dig en god grøn? Ja. Du er tuppe. Nej. Hvorfor? Nej, jeg kan da også bare flyve. Ved du hvad? Nej, jeg ved ikke noget. Jo, en ting. Du skal se. Slap af. De ting, der skal ske. Woo! Så bare slap af. De ting, skal ske. Woo! Au. Stop så. Okay. Jeg er træt af, at du hele tiden skal vælte mig, jeg vælter igen. Nu lægger mig ned. Wow. Må vi godt lade være at spille, hvor stedet må stå stille, hvor vi siger nej til gaver, og ja til dårskårene, hvor vi siger, ja, jeg kan ikke finde noget mere. La. Kan du danse? Nej, det skulle jeg aldrig gøre. Fint, selvfølgelig er der land i seng. Farvel. Vi ses en anden gang, hvis det skulle være. Er det slut nu? Hallo?